sin mor. Og nu går og giver en dukke high five. Skal han bare der under hunden der. Kører omkring med sin mor. Og bare sej med det. Hvor Mia og Olivia? Hvor Mia og Olivia? Er det ikke dernede? Det er der nu. Ja. Det er ikke her nu. Lige må ikke finde hendes ske der i benene nu. Det vil vi ikke på toilettet, eller det ved jeg ikke. Går det bare lige pludselig? Ja. Jeg tror, at det kommer dernede. Kom, hvor skal det hen? Du er bare så sej, Melvin. Ej, hvor er han dog sej, du.